tiden er ligesom en lomme, og fra de nye tider vil komme. Et hul i tiden er ligesom en lomme, og fra de nye tider vil komme. Skarpe hjørner er gode steder at kigge efter det, som du tager for givet, at du skulle nå i livet. Skarpe hjørner har skarpe kanter, eller er tunge som elefanter. Jo længere du når, er der mere at bære. Jo klogere du bliver, er der mere at lære. Nye tanker og andre planer, måske farvel til det, som du tog for givet, at du skulle nå i livet. Nye tanker har nye